skal lige hurtigt kigge rundt der, jeg er nødt til at se, om der er noget gratis Hvem diamond. fanden har taget mit iron? Ja, jeg Tobias? har noget iron. Hvad? Tobias? Hvad? Hvad er Du har det? taget min iron, dit lille fede dyr. Nej, Chris, jeg har ikke taget alle dine iron ind. Nej. Jeg ved ikke, hvor du får den der teori fra. Jeg ved sgu aldrig, hvordan jeg kunne tage din iron. Sådan jeg er virkelig Ved du, hvad skuffet du på gør det. mig nu, Tobias? Jeg er sindssygt skuffet. Tobias, du gør mig Og sur. vend ind og kunne teste noget der. Tobias, du gør mig Hvad? sur. Du gør mig sur. Nej. Jeg tror ikke engang, jeg kan kæmpe mig mod dig, på grund af jeg tror, hvis min wooden pickaxe når sådan noget dø, før jeg går ud og kræbe dig. Til at være ærlig. Jeg tror sådan, at din krop kan tage mere skade, end hvad den her kan overhovedet lave. Hvor kom du fra? Hvor kom du fra? I helvede! Dansk er også, tror jeg ikke. Og hvad der? Easy. The fuck? Nå, du teleporter. For mig stod du lige her. Jamen det For er mig kun stod af, du lige jeg er bare så hurtig. Dig er hurtigt, bro. Hvad er det her? Du er en fucking skaldbad. Jeg stod bare tættere på. Jeez. Wow, det var lidt ærgerligt. Gratis! Nej, gratis! Din diamonds ligger her bare roligt. Diamonds! Hvor dejligt. Tobias, Ja. du tog hans diamonds. Og hvad for nogle diamonds? Jeg ved ikke, hvor du får de informationer fra, men jeg sådan kunne aldrig tage fra folk. Det ville være virkelig uhøfligt. Siger bro, mens han tager det sidste loot. Prøv at kigge mig dybt ind i øjnene, Tobias. Ja, Hvorfor tror du, han loot? jeg kunne aldrig tage noget. Jeg kunne aldrig tage hans. Hallo. Jeg må lige låne 9 stykker jern. Nej, jeg blev helt komboet. Det er crazy. Det er den første person, jeg har set faktisk dominate Tobias. Det er rent faktisk sådan noget crazy her. Jeg må ikke lige låne 9 stykker jern. Jeg skal lige hurtigt Tobias! Ja. Lad mig lige låne 3 stykker sten, Tobias. Jeg har ikke 3 stykker jern. Lad mig låne 3 stykker sten. Vidste du hvad? Okay. Når jeg klister over ved Tobias, så er der flere diamonds, bare lige sådan ved det. Ja. Hoppa! Kryds der Move lige your der. ass. Wow! Jo, ligger en golden chest. Nej, det var ikke en golden chest. Okay, slap af. Hvor er skeleton henne? Bro, hvad mener du? Du er lige bagved dig. Jeg kan ikke se- my Nå. God. Du er sindssygt blind. Rent faktisk er blind. Hjælp mig, Tobias, hjælp mig. Tobias, hjælp har en- mig. Tobias, hjælp mig. Det kan ikke være så besværligt. Om jeg har ikke 9 stykker ren jern. Ja, jeg tror det ikke. Tobias, giv mig lige noget mad. Jeg har ikke noget. Jeg må lige få en melon eller 3. Jeg har. The fuck. Hvad? Altså, jeg har ikke noget, hvis jeg skal være ærlig. Har du noget, Tobias? Ej, når jeg er fuld. Fuck jeg det. har det her. Sådan nej, ikke mere flere retter. Prøv. Der røg en super duper enchanted chestplate. Den havde rent faktisk Blast Protection 4, ikke også? Så det var rimelig super. Tobias, hjælp mig, mener Tobias, hjælp mig. Fuck, man. Synes du mand. Der er 3 efter mig. Gå væk, mand. Chris, du er sådan en super Det er dem, der jagter mig. Ja, Og dig. nå. Er du dårligt? Isak vil bare gerne dræbe mig, jeg kan også se det. Hvad fanden er der galt med Nej. monstrene at gå efter mig? Tobias, hvis jeg ville have dræbt, så havde jeg slået ud i lavaen. Hvis jeg ikke havde, så havde jeg stået over på det andet obsidian, som jeg faktisk også gjorde. Sådan. Hvad fanden er deres problem? Tobias, Hvad? prøv at hoppe. Good boy. Hvad fanden tror du selv? Isak, det var mig, der overlockede den i 3 sekunder. Hvad der? Det er en piglin.
stikker den her vandmelon så hårdt op i røvhullet på, der kommer til at kunne smage den ud af munden. Intet shield, indtil jeg er på et halvt HP. Hvad? Okay. Du når den sådan windbuster! Den buster 3000! Fuck, jeg kom til at tænde en igen. Nå, der er ikke noget der. Jeg har startet en war imellem skeletons. Jeg er meget stærk. Ingen af dem kan vinde mod min kraft. Jeg dræbte en af dem. Kylling. Hvad er det, du laver? Han finder sin inner demon frem nu. Oh, fuck! Ja, Christian, prøv at din counter. Hvor meget TNT har du lige? Nå, er du i creative mode? Jeg er gået efter Sisak. Unlimited power. Don't play the game.